Ja, og velkommen til den her lidt korte gennemgang af, hvad jeg viser i dag. Men egentlig så er meningen, at vi skal ud og lave nogle dæktest med Hyraxen her op mod Pro Lines crawlerdæk i G8 Compound. Men det der skete, da vi gik i gang med nummer to stedet, som egentlig var en tillægsudfordring, så brækkede mit Panhard Bounce på den her. Så aksen sidder ikke rigtig fast til den længere, når man kan se her, at ja, den hænger løst. Så derfor så blev det lige en enkel visning af, hvor vi kører på udfordring nummer 1 med Hyraxen her op mod crawlerdækket i G8 Compound. Og derefter så besluttede vi egentlig den her uge stykker, at vi tog ud og kørte noget med vores basecamp, og det var egentlig rigtig fint, fordi i går der havde jeg arbejdet rigtig meget på basecamp. Jeg er ikke helt færdig med den endnu, men jeg fik kun lige nå at teste motoren på den og ESC'en og den vente jeg putte på, som viser lige nogle små justeringer, jeg skal lave alligevel, så det laver jeg her bagefter. Men indtil da, så synes jeg egentlig bare, at I skal lov til at se den tur ude på. Vi fik øvet rigtig, rigtig meget om basecamp. Den fik lov til at vise, hvad den kunne ude i noget rigtig vanskeligt terræn også. Og egentlig alt i alt, så var det bare en super god dag, hvor vi egentlig bare blev til en masse hyggetræning og kørsel med basecamp. Og det er en super, super skøn bil at køre i. Det er dog tydeligt at se, at sådan en competition bil her, den kravler altså noget bedre end en klon imellem en trial og en crawler crawler bil, som basecamp egentlig er. Det er ikke en 100% trial bil, eller trial bil, for den har ikke alle dem ting, men det er heller ikke en 100% crawler, men noget midt imellem. Og der er i hvert fald tydeligt at se, at den her, den kravler noget bedre end den gjorde. Men nyd filmen, og så vender jeg snart tilbage, forhåbentlig inden for det næste døgns tid, med videoen omkring basecamp og den opgradering, den har fået. Ja, og ellers så tak for i dag, jeg er glad for, at I ser videoerne, for at subscribe på kanalen, og så ses vi derude. Nej, det fortalte du så ikke, at det er sådan. Okay. Det er meget ikke helt, hvor jeg har tid, kan du mærke det? Så det holder bedre på tingene. Ja. Det må man sige. Hold kæft, det er den. Er det næsten selv Hyraxen, hva'? Ja. Og vi er stået og rakket den. Ja. Ja. Sådan det. Ja. Men det var fint at se det så lidt tæt, hva'? Jamen det var jo lige så tydeligt, at man kunne høre det. Jeg sagde allerede dernede. Ja. Man hørte den knave. Ja. Jamen det er fint, ikke? Og det er G8 det her jo. Ja.
Sådan. Det er fedt, at vi prøver at få så meget ud af fisk, at man er
hold. Vi holder. Det tror jeg også, jeg er nu. Så.